velkommen til, og vi føler os meget, meget velkomne heroppe, min mand og jeg. Simpelthen også min søn, så han er kommet i dag, og det anede jeg ikke sukker om. Så det var rigtig dejligt. Jeg var her som sagt for 6 år siden, og havde jo også mine malerier med, men har arbejdet videre og videre og videre, og det gør man jo, når man har med en pensel at gøre. Først vil jeg fortælle, at jeg er faktisk 78 år, og når vi nu har lige læst sådan en prædiken igennem, så sidder man jo også og tænker på, det forløb, man ønsker, skal fortsætte nogle tid nu. Og det gør jeg så sandelig, fordi jeg har lidt travlt, og jeg har også en hel masse, jeg gerne vil arbejde videre med. Jeg lægger en lille note ind. Her i foråret fra januar og februar og så nu, der har jeg arbejdet med blomsterbilleder. Så jeg har blomsterbilleder på eventuelt en anden gang. Det er meget, meget berigende at dykke ned i blomsten og se, hvordan den egentlig er. Også fordi, at jeg i tidernes morgen har lært lidt om kostymer, blomsterkunst på Kongelige Teater. Det vil så sige, at jeg har siddet og lavet blomster af silke, hvor jeg har varmet jern og lavet blomster, fanger og det hele kronblade, hvor man krøller og krøller, så det kan blive sat på kostymerne. Det er også en tilgang til blomsten. Men skal jeg lade være med at springe for mig i. Jeg er egentlig kontoruddannet, bogholderi, bankvæsen, og det afsluttede jeg sådan cirka som en 45-48-årig. Så tog jeg en ny uddannelse, for jeg var nødt til at skulle have noget med tråden at gøre og farverne. Og derfor så uddannede jeg mig som håndarbejdslærer og tog alverdens ting inden for det, kostymeafdeling, broderi, guldbroderi og hvad jeg ellers skulle finde på og hæfte på. Så jeg har haft et arbejdsliv på Designskolen i Nykøbing Falster, videre til seminariet for formgivning, hvor jeg arbejder med design, det vil sige designe inden for kostymer og beklædning. Dertil er der jo også det, der hedder farvelære, og der er kostymetegning og hvad skal vi sige, tøj egentlig, hvordan man tegner det, og det videre forløb, hvordan man formidler det, så det kan blive syet, det kan blive afsat ved salg eller ved teatrene. Det har jeg beskæftiget mig med, indtil jeg sådan set skulle nærme mig pensionsalderen. Så afsluttede det med seminariet for formgivning. Det blev lukket ned. Ergo så fandt jeg så på lidt andet. Så gik jeg bare ud og tog arbejder, hvor jeg kunne komme til at arbejde med tråden. Og jeg har sådan set haft arbejde lige siden og arbejder endnu. Men jeg er sådan drysset lidt ned, så jeg er også uddannet væver, skal siges. Så derfor så har jeg arbejdet på væveskoler. Og væveskolerne er sådan set årsagen til, at jeg kom i gang med at sy tasker. For kursisterne og eleverne der, de sad jo og vævede prøver, små smalle prøver af alverdens former for garn, som er dyrt at arbejde med. Men kunne det så omsættes, så kunne jeg lige få målene, og så kunne jeg designe nogle tasker ud fra det, og så kunne jeg gå ind, så de kunne bruge deres små ting, hvor de kunne isætte det i tasker. Det her, det er gobelinstof. Jeg har købt det møbelstof. Det er jo lige så godt med et lille vævestykke. Jeg har også en taske, hvor jeg fik en visit, som var professionel inden for fitning. Det er nærmest sådan her til damerne jo ikke. Så har jeg købt sådan nogle stykker, og så har jeg så isydet dem i. Hun har fittet de stykker her, og så har jeg så designet ud fra det og sat det på en frontplade på en taske. Og sådan noget, det arbejder jeg så fortsat med. Men da jeg nu fik sådan en form for frihed, kan man godt sige, at der ikke direkte var på arbejdsmarkedet alle timerne om dagen, og jeg ikke skulle møde fra 8 til 16, eller hvad det kunne blive, og møde om det. Så kunne jeg så begynde at arbejde med mine farver. Jeg er også farvekoordinator inden for beklædning og sådan noget, stil og hvad det ellers kan være. Så der var jeg også vant til at arbejde med farver. Så nu fik jeg penslen i hånden, for det har jeg nemlig ikke prøvet før. Jeg har kun brugt akvarelfarver og små fine pensler, men aldrig de store pensler. Så derfor så begyndte jeg at male. Male lidt småt, blev interesseret, og
havde det så her med det her farvespil, der skulle til, for det kunne blive interessant. Min opvækst, det er ved vandet, det vil sige ved skov og strand, pjaske rundt, sejle lidt, og i det hele taget farverne derfra. Og det kan I jo også se, at det er det, der genspejler egentlig alt, hvad jeg laver. Ligeledes over mine tasker, der bruger jeg også meget grønt og blåt, så det er jo hele mig at være den farve her. Det er mit farvespil, og det er jo den her lyse, der ligger i det, og lejen, der ligger i det, og skabertrangen, der ligger i det. For når jeg står der, og jeg siger, nå, hvad vil du egentlig lave? Så tager jeg min palet, så lægger jeg måske en blå farve op, en hvid og en grå eller sort, og en grøn, gul eller et eller andet. Og så er der ud fra de her enkle farver, der kan man blande alverdens jo inden for spektret, jeg har herovre. Så kan man så sige, så snyder jeg lige lidt, så tager jeg lige en lyserød eller pink, som jeg lige sætter på, for det lysner billedet. Samtidig med, at det taler til et eller andet sted en tvilling genskabelse i billedet. Så mange gange, så har jeg den her, så har jeg den der, eller deroppe, sætter en firkant eller to eller tre, to her, og så siger jeg til mig selv, går lidt tilbage, og siger, jamen, der er balance i det, der er en tvillinggang i det, og så går jeg så videre. Når jeg arbejder med akryl, for det gør jeg, og det bliver jeg ved med, jeg går aldrig over på olie, for olie, det er ikke til mit temperament, fordi jeg skal helst lige have det færdigt, og kigge lidt på det, og hvis ikke det går hurtigt nok, så kan man tage en fyldtør. Så kan man tørre lidt, fordi at billederne her, hvor farven løber, der sætter du kraftig farve på, og så har man en sprayer, en forstøver hedder det. Og så forstøver man lidt, og så løber dråberne. Så kan du standse dem, eller give dybde i den ved at følge stregen med en pensel. Så går du ind til en lysning i selve strålen, der løber ned. Så det er også en måde at finde farvespillet på. Så ved jeg sådan set, der er rigtig mange ting, jeg sådan kunne gå ind i. Men jeg vil også sige, at når jeg er vant til at være ved vandet, enten soppe, gå eller finde rav, eller hvad det nu kan være, sejle, så er man jo vant til at se dybden i vandet. Det vil sige lys og skygge i vandet. Dybde, det kan være glæde, det kan være også lidt sorgfuldt at se dybden der, men det kan også være inspirerende, for hvad foregår der nede i det mørke dyb der. Så kan jeg jo godt sige, så kan man jo fantasere lidt og sige, jamen hvis nu jeg går ned, og så ser jeg de her fisk her, som jeg aldrig har set før. Så det kan jo godt være, at det er dem, der er på havbunden. Men det er det jo ikke, det ved vi jo godt. Men når jeg arbejder med de her sjove ting her, så er det jo en ren fornøjelse. For det er faktisk en historiefortælling. Man kan fortælle små børnehistorier over det. Og jeg har også sådan fiskebilleder til, som jeg siger, bedstemødre. Fordi at, så kan man fortælle en historie om de billeder der, og det synes jeg faktisk er rigtig dejligt at høre. Det er jo nogle gobler, som vi ikke kender, og tingene helt ned dybt på havbunden kender vi heller ikke. Men én ting er helt sikkert, det er, at der er ikke farver på. Men det har jeg så givet. Så sådan er det. Og jeg har også lavet en del papegøjebilleder, som også bare er fantasibilleder, men dem har jeg slet ikke flere af. Så det er sådan lidt i en serie, hvad jeg arbejder med. Jeg kan også som nu her, hvor jeg har fat i de rosa farver, sådan kalder jeg dem gerne. Rosa og det blålige, det er jo kolde farver. Det herovre, det er de varme farver. Nu beder jeg helt nede i hjørnet. Det var faktisk det, der startede Rosa-serien. Jeg blev så fascineret, fordi jeg fangede det, jeg så. Jeg bor faktisk nede ved havnen i Nykøbing Falster, og der kan man kigge ud over Guldborgsund og Sundby-Lolland, som det hedder på den anden side af indsejlingen der. Og det er, som, det er dybt farvet om aftenen, altså mørkt og sådan noget. Så derinde, der kunne jeg jo se det her farvespil med solen, den gik ned, og bølgerne. Det er jo lidt fortegnet, så store bølger har vi ikke, men den har jeg da oplevet en gang, kan man godt
godt sige. Men jeg blev meget betaget af dybden, der kunne komme i det her billede, hvor solnedgangen er på vej ned. Så derfor så arbejdede jeg videre, og det er altid abstrakt, naturalistisk abstrakte ting, jeg begår mig med. Så går jeg videre med det store billede og letter det lidt. For det billede, det ser vi jo også som vores præst sagde, at det ser vi jo også. Og jeg ser det som, at solen er ved at gå ned, og tingene mørknes, det bliver dybt. Til sidst så bliver det helt sort, som vi siger. Man kan også sige, at hvis nu jeg arbejder videre, hvor det bliver helt sort, og himlen fortsat var sådan, men dybere, så er jeg næsten nede, hvor man siger sort sol, hvor vi er nede, hvor vi så har himlen, hvor så er stærene, de kommer, i hvert fald i Sønderjylland. Men vi kan også sagtens se det ved os, og vi kan se det hen over byerne, for det fuglene, de trækker jo hen over byerne, hvor der er varme. Og i Rom, der har man det rigtig, rigtig meget, hvor de tager varmen. Og så har jeg jo gjort det, at det dæmmer jo også lidt igen. Så har jeg billedet helt over på bagvæggen her, hvor vi ser, at det grønnes igen. Det vil så sige, at lyset kommer igen. Og det kan jo både være forårslyse, sommerlyse, men ikke efterårslyset, for der er løbet begyndt at blive mørkere igen, eller gylden mere gylden det. Og jeg har jo flere billeder, hvor jeg arbejder med farverne, og det gyldne, og solen og himlen, det spiller en virkelig, virkelig stor rolle for mig. Også når vi kører bil, og jeg sidder ved siden af, så tager jeg billeder af himlen. For man kan jo lægge sig ned, og så kan man kigge op på himlen, og så kan man faktisk skrive en historie og være dybt taknemmelig over, at vi nu kan nyde verden sådan, som vi egentlig kan, sådan for os selv, når vi lægger os ned. Selvom at det tordner og brager omkring os. Sorg og elendighed. Men der er alligevel håb. Så har jeg det lidt mere abstrakte, hvor jeg arbejder med farverne, hvor jeg virkelig farveblander, og der er måske 5, 6, måske 7 lag, der ligger inde under, før jeg lige nøjagtigt finder frem til den her farve, som jeg rigtig, rigtig godt kan lide, som er blandet, rigtig blandet. Og så på et tidspunkt, når jeg laver de her billeder her, så må jeg sige, stop, nu skal du ikke male mere. Og lige pludselig, så er det måske ødelagt det, som man siger. Og det er måske den proces, der er aller sværest som maler. Det er stoppe i god tid, eller det er en, der siger, nu er det tid, at du skal have en kop kaffe eller et eller andet, så kommer man jo fra det, ikke? Og det er rigtig godt. Og så kan jeg også sige, at når jeg sådan har malet, så bliver man også træt i hovedet. Så er det jo også, man skal lægge det væk. Og en ting, jeg også gør, det er sådan set, at jeg sætter det væk et par dage eller mere, og så tager jeg det frem, og så kigger jeg på det, og så tænker jeg, jamen du har noget af det, du ville, det du havde i hovedet, det har du noget, og så er det færdigt. Nogle ting rammer jeg ind, de små rammer jeg ind, de største, jeg rammer ind, det er dem, der hedder 80x80, og så kan jeg faktisk ikke løfte den mere, for det rammen, den er simpelthen så tung med det at gøre. Og så kan den i realiteten heller ikke ligge ude i bilen, uden at ramme rigtig meget. Og det er så den anden ting. Man kan jo selvfølgelig tape den ind og sådan noget, men det er meget besværligt med store rammer, når man er på udstilling. Og det bruges faktisk heller ikke mere. Det var det, jeg kommer. Men jeg har også nogle naturalistiske billeder, som er mere sådan, hvor man går ud og siger, det har jeg lige set. Og dem har jeg et par små af. Og så har jeg også ude i foyeren derude, der har jeg nogle billeder også i rammer, og dem har jeg brugt. Jeg har brugt det akrylmalingen, som jeg har blandet op selvfølgelig og fortyndet meget, og så har jeg malet på, akvarelpapir. Så det er nærmest akvareller, jeg har. Det er sådan en anden form, det er sådan et lidt mere sart billede. Men altså, jeg tror egentlig, at jeg har sådan fortalt lidt om det forskellige, jeg har noteret mig op, og som også der er lagt ud på jeres blade. Sådan her. Men så vil jeg gerne spørge,
Ja, om der er nogle ting, I kunne tænke jer, at jeg skulle svare på, eller uddybe nærmere, som jeg måske har sprunget over, uden at vide. Spørg endelig. Ja, sådan spørgetrænger er aldrig ret store. Men gør det endelig. Har du ikke en god oplevelse i, når det er, du har malet et, der var meget blåt, for eksempel, og så sidder og kigger op på de grønne derovre. Det er ligesom, det er noget helt nyt liv. Ja, jo. Det blå, jeg har her, det er jo faktisk de blå toner, jeg har med at gøre. Der er meget svært at fremkalde lidt varme i det. Der, hvor du fremkalder det varme, det er hernede, hvor du er den lidt turkis, for der er gul i den blå. Og der har du en lille smule varme, ellers er den kolde. Og herhen, der er selvfølgelig, og I kan se solen, og det gule i himlen, og gule nede i blomsterne, og lyset, som falder ned over. Det er jo så det gule og det varme, jeg arbejder med. Og som, når jeg starter med, som jeg sagde, når jeg vil arbejde med et eller andet i dag, eller sådan noget, så lægger jeg varmt op, eller koldt op på min palet. Men kun sådan 3 stykker. Jeg kunne komme til at få trymme. Og det har man jo også. Og så en anden ting, også det nærmeste, hvad jeg er kendt med, det er, at når jeg maler, så maler jeg faktisk på 5 lærreder ad gangen i hvert fald. Og når jeg er færdig med at male den dag, så kan man selvfølgelig lægge plads over sin palet med farverne, for ikke at de skal størkne. Men jeg bruger dem som regel, og så tørrer jeg dem af på nogle lærreder. Fordi at mine lærreder, de skal have mange lag. Og næste gang jeg kommer, så kan jeg have afsat den her farve her, som jeg så godt kan lide, jeg har blandet. Og så er jeg begyndt på en ny lærred. Og sådan kan jeg jo sådan trække mig sådan selv igennem, det kan man godt sige, for det er jo egentlig relevant for mig selv at se, hvad laver du egentlig i forgårs, og hvad bliver du ud af det? Og det har jeg altså gjort nogle gange, og gøre endnu vigtigt. Ja. Jeg ved godt, at man ikke kan sige det genskydende, men sådan cirka, hvor lang tid går der fra, du får en del, til du har fået det meste af det på bølge? Det går fra nu af, at jeg begynder at tage op på det. Sådan. Og så arbejder jeg. Og så får jeg lagt nogle baggrunde, som jeg måske synes er i orden. Og så hvis ikke det er, så lader jeg det altså lige tørre. Og så farveblander jeg igen, så jeg får den der baggrund, jeg vil have. Og når jeg begynder at male, så maler jeg altid himlen først. Altid. Min himmel er meget, meget fascineret af himlen. Altid. Så jeg skal have lagt min himmel op. Og så får den ellers den nederste grund. Ikke? Og hvis I ser sådan et billede dernede, så er det egentlig delt op næsten. 2/3, 1/3. Og det har også noget at gøre, som går ind i teori, at man deler det op på den måde. Det gyldne snit hedder det. Og alle de gamle malere, de havde regnet det fuldstændig ud sådan her. Det kan jeg altså også gøre, men det når jeg aldrig. Og så er jeg begyndt. Og så hvis man går hen og tager det, så kan man godt lide det. Ja. Så det var det. Yderligere noget? Nej? Godt. Selv tak. Er der nogen, der vil vide noget om taskerne? Ja. Hvad skin er det, du bruger? Jeg bruger kalveskin. Kalveskin er utrolig stærk. Og det bruger jeg så til store tasker og små tasker. Så det er kalveskin. Og så dekorerer jeg det med forskellige skin. Der køber jeg mindre stykker. Det kan være lammeskin, det kan være krokodille også, og strusseskin. Og så dekorerer jeg det, som jeg netop synes, jeg vil gøre det i dag. Og det har noget at gøre med det samme, som jeg møder. Jeg tager de skin frem, jeg gerne vil arbejde med. Og så har jeg sådan noget som sådan en sjov, den skal jeg kigge lidt på. Det er lammeskin. Det er lidt tykt. Det vil sige, navnen inde bagved, den er ikke skrællet så tynd, så meget af, som på de tynde lammeskin. Og så vasker man det, og så krymper det lidt, og så ser lammeskinnet sådan ud, når det ikke er strakt ud. Og det synes jeg er meget spændende at arbejde med på især store tasker, hvor man kan se det. Det er simpelthen mange gange
folderne oppe på forårs nakke, det er de allerflotteste. De ligger bare sådan, det ligger faktisk ligesom farvespil, eller bølgerne. Sådan ligger de. Og dem arbejder jeg så og sætter på store tasker, måske indkøbstasker og sådan noget, hvor man rigtig kan se det. Og så findes der også præg, sådan noget. Den her, det er også kalveskin, men det er gået igennem en maskine, og så er det præget ligesom et fletværk. Det kan man også købe som sådan et halvt koskin, kalveskin. Og sådan en skin som det her, der køber jeg et halvt af gangen, og det er herfra, og i hvert fald herhen til. Og det hedder så noget som omkring 18-20 fod. Sådan regnes det nemlig ud. Så er det skidt, det regnet ud. Det går igennem en maskine, og så bliver det regnet ud i fod. Og en fod, det er 30 gange 30 cm. Så når jeg skal sidde og regne ud, hvad taskerne de egentlig har kostet og lavet, så må man se. Det gør jeg. Det har jeg gjort mange gange. Men det er sådan lige et regnestykke, der skal igennem, fordi alt det bliver regnet ud i fod. Og så kan man jo få lammeskin i rigtig mange farver. Og det kan man altså ikke kalveskin. Det laver de ikke sådan. I Italien gør de. Og vi havde også en importør i Skindergade i København, som tog den hjem. Og det gjorde han nemlig, da jeg blev uddannet. Der kunne man få alverdens. Men han blev også ældre og ældre, og måtte så lukke ned nu. Og sådan sker det, så kommer der ikke noget nyt. Men jeg designer alt, det vil sige, jeg tegner alt på millimeter. For det skal jo passe med en lynlås og med lukketøjer og alt sådan noget. Men det ligger jo bare i alt det, jeg har lært i tidernes morgen, ikke? Så det er jo også en fornøjelse at sidde og lave tasker. Og det underviser jeg lige som sagt endnu på nogle kurser. Jeg har nogle kursister, de kommer herover til Lolland, og så bor de derovre. Og så er det sådan en veninde-weekend. Og så er det meget hyggeligt. Så er de ude en madpakke, og så spiser de sammen om aftenen. Så de laver det som en venindetur. Kommer fra Fyn som regel. Så det er lidt, det har jeg også her til efteråret. Men ellers, hvis ikke I har mere, så spørger jeg om, så tror jeg, at det meste har jeg ikke.